tror jeg da på, at det sker noget lige nu med hensyn til, at landet vil blive udsat for en hæftig vind. Det er over på bagtidspladsen derovre. Godt nok gang i træerne. Bladene lige flyver over. Prøv bare at høre den. Bare læne sig op og vinde. Jeg ved ikke, om det er lige så slemt i dag, men lad os håbe, at der ikke er nogen træer, der vælter. Så husk man lige på, at hvis I kunne gå tagsbenet og sådan noget. Ikke med sjov at stå i hovedet.